Velkommen til den her video. I den her video skal vi lave konkurrencen sådan, at vi kan kaste i, sådan den ene kaster i. Jeg vil sige, at Mynte kaster i 5 gange. Så skal jeg slå 5, og så har jeg vundet. Så gør vi det igen, hvor at så får jeg kun 1 point. Ja, så får jeg 1, ja. Så vi tæller point heroppe, okay? Så ja, det skal lige kunne se. Må jeg starte? Ja. Okay, så det er det første. Vent lige. Når man skal se Cronus. Ja, det kan man. Godt. Ej, du kan godt slå. Okay, jeg skal slå 2. Og så skal jeg slå det, som hun slår nu. Okay. Hold det op da. Så er lige det. Vi fik det på kamera. Vi fik det på kamera. Hvad fik du på kamera? Den knækker. Jamen, det er seriøst ikke vores skyld, på grund af den. Ej, det var det. Men du har i hvert fald vundet. Ja, du har ikke. Nej, jeg skal lige sætte en rekord for dig. Undskyld, I ikke lige kan se os. Vi står bag skærmen. Ja. Jeg står bag skærmen. Okay, 3. Du har slået min, så 1 point til mig. Nej, ikke kaste. Nej, det ved jeg. Hvorfor jeg? Vi får helt sådan et chok, hvis vi kaster til hinanden, så vi sådan ikke kaste den. Godt, 1 til mig. 1. Den var vildt tæt på, at jeg kunne ryge, guys. Sorry. Ja, 3. Hvordan bør jeg? Der er begge to 1 point. 1-1. Ja, 1-1. Nu skal vi begge to slå 4. Vi skal se, om du skal slå 4. Ja. Altså, det er ikke vores skyld, hvis glasset ryger ned. Vi har glasset, det er nærmest allerede slut. Og Mynte, snart kan den ryge igennem, men... Ja, 3. Nu mangler du 1 for. Der ligger et glas der, så fast. Ja. 3. Okay, du har 2 point, jeg har 1. Ja. Okay, 3 skal jeg slå. Ja. Vi Så det knækker. Ej, okay. 1. Ej, hvorfor har du en strøjf i den lomme? Ej. Jeg skal bare slå 2. Ej, hvor er det kedeligt, det her. Sorry, guys. Vi skal så være til større. Ej, jeg lort. Ja. 1. Ja, 1. Ja, 1. Ja. Jeg skal slå 1. Ej, gå. Nej, ikke sådan. Ej, jeg fik lige hovedet. Ej, undskyld. Hvor var jeg? 2. Det er det. Vi skal altid over den højeste, det er 3. 3. Godt. 4. Godt. Det står 2-2, guys. Var det? Nå, nej. 1. Nej, ramte du i? Nej, jo. Okay. Jeg lover dig. 2. Den var allerede knækket dengang. Ja, den var allerede knækket. Ja, 3. Godt. Vi er på 3. Nu skal vi have 4. 4.
Og jeg tænker, hvis den går igennem det der hul, så tæller det altså ikke. Ja, så må man rykke. Okay. Vi er på 5. Ja, men det her er på en mere vej. Hvad fik? Jeg har 2. Nej. 4-2, fordi at du slog bare i igen. Ja. Og hvor mange har du? Jeg har på 7, 6. Nej, ja. Ej. Hvad? Nej. Okay. 4. Det var bare flækket, da vi startede. Og så Ja, den var det, allerede knækket. vi filmer. Men det... Ej, lige du bare lige op i vinduet. 1. 2. 3. 4. Jeg siger, man kan lyde mig også. 3. 4. 5. Prøver du at aflade mig omkring? Nej. Eller... Ej! Prøv lige at bringe en lille her. Godt, hej, guys. Hvor så I tilbage? Oh my god, nej. Okay. Jeg kunne bare godt lide at snakke på den her måde lige før. Nu kan jeg godt lide at snakke. Og man kan ikke engang finde. Nu har jeg på 1. Ej, nu er lige ved at få det gennem hullet. 2. Ej, når man spiller basket, så har man bare lyst til at bare pum med bolden. 3. Nej! Ja! Woo! Jeg kan slå 3. Og det er lidt video, ja. Og hvad er bare der? Så for at se. Ej, kan man kunne hænge sig i det her træ? Nej. Ja. 1. 2. 3. 4, 3. Det er så 3-3 nu. Står der ikke 4, 5? Nej, 4, 3. Nej, det er så 3-3. Ja. Rekorden, Okay, var det. altså, det her, det er det rigtige, så vi siger ikke længere, fordi vi ved ikke, om vi siger forkert. Så når jeg redigerer videoen, så siger jeg bare, når det var 5, ikke? Jo. Nej, det er så Jeg bare... Du skal lige lave noget sejt, når jeg laver det her. Jeg kan godt det der i virkeligheden. Du må bare gøre lidt hurtigere. Hvad prøv? Ja. Ej, den her. Lad lige højt igen. Ej, den har lært mig det. Men nu er bare virkelig rolig. Ret 9. Ja. Det var lige ved at ramme glasset. Ej, det er sjovt. Hvor meget er jeg på 4? 3. 3. Nej. Ja, ikke kast. Ej. Hvad var det, du slog? 3? Det ved jeg ikke. Ja, det var 3.
tilbage. Ej, hvad den her stemme. Er der myg, der æder mit æble? Ja. En har jeg fået. To. Tre. Hvad er det? Fire. Fire. Må prøve. Så jeg skal slå 7, guys, men det... Okay, vi er nødt til at sige farvel. Ja. Okay, Mynte vandt indtil videre, tror jeg vi. Vi ved det ikke mere. Hej hej. Hej hej.